Velkommen til. I dag skal vi snakke lidt om sammenhængen mellem normalkraft og tyngdekraft, hvilket man kan se ud fra den her formel for normalkraften, som hedder cosinus til vinklen gange med tyngdekraft. For at finde ud af normalkraften skal man først have regnet tyngdekraften. I det her eksempel har vi valgt en bakke med en hældning 40 grader og en kasse, et objekt, som vi ligesom skal regne ud fra med en masse på 1 kilo. Og for at finde tyngdekraften, så ganger man kassens masse med den pågældende tyngdeacceleration i området, og i det her eksempel bruger vi tyngdeaccelerationen, som den ser ud i Danmark. Så vi putter de forskellige tal ind her. Vi kan se, at vi har 1 kilo masse, og det ganger vi med tyngdeaccelerationen, som den er i Danmark. Det er 9,82 meter per sekund i anden. Og så får vi tyngdekraften til at blive, sjovt nok, 9,82 newton. For at finde normalkraften, så putter vi vores tyngdekraft, som vi har fundet, herover ind i den her ligning. Så vi siger, normalkraften er lige med cosinus til vinklen, vi har herover, som er 40 grader, gange med tyngdekraften, som vi fandt derovre, som lå på 9,82 newton. Det får vi til 7,52 newton. Og når man kigger på det, kan man jo faktisk godt se, at vores normalkraft egentlig er mindre end vores tyngdekraft. Hvilket jo giver meget god mening, når man kigger på, at det er en kasse, der står på en bakke. Så vil den jo rent logisk faktisk gerne gå længere nedad. Så umiddelbart ser sammenhængen mellem normalkraften og tyngdekraften jo meget rigtig og logisk.